Hej, Tyr! Så blev det år 2019, og normalt vil du få dit januar-horoskop, men i den her måned, der får du et års horoskop, et kort for hver måned i 2019. Og den her video, den resonerer til Tyr, Sol, Måne og Ascendant. Husk altid at se din ascendant og månetegn, for nogle måneder, der vil det altså resonere bedre på dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så synes jeg bare, vi skal komme i gang, fordi det bliver jo et spændende år for 2019 for tyren. Vi starter januar måned med fire bæger, og fire bæger handler altså om den her lidt pessimistiske tilstand. Du er sgu ikke særlig positiv her i januar måned. Det er ligesom om, at tingene ikke rigtig vil spille efter din lyd, og du er egentlig bare lidt sortseer, og tænker ikke super konstruktivt om tingene i januar måned. Heller ikke selvom, at vi har alle de her små blomster, der spirer, så er du altså rigtig meget heroppe i dit hoved, og du føler ikke rigtig den her medgang i januar måned. De gode råd, det er possibility. Så selvom du ikke rigtig føler, at der er muligheder for dig, så åben øjnene, skulle jeg til at sige, fordi de er lige foran af næsen af dig, men du mærker det bare ikke rigtigt. Og jo mere du har ondt af dig selv i den her proces, jo sværere bliver det at se tingene klart. Så mit råd er, at simpelthen at åben øjnene og komme ud af den der boble, du befinder dig i januar måned, men det er rigtig nemt for mig at sige. Når du kommer til februar måned, så er der altså den her nye begyndelse. Vi har solen her i baggrunden, og der kommer ørnen nærmest flyvende ind over som en brændende skikkelse. Og solen kommer altså med glæde, harmoni og latter. Der er, at du vil føle dig særligt blottet i februar måned. Du føler dig sårbar, men det er altså det er konstruktivt, fordi du er ikke alene om det. Så der er altså et fællesskab, et netværk. Måske handler det om en familierelation, hvor der er kommet nogle ting op her i starten af året, der simpelthen gør, at tilværelsen er lidt sur. Den er lidt håbløs at være i, men I ikke er alene, og I kan tale om tingene. I kan ligesom lægge døden bag jer, fordi vi har gravstenene heromme bagved. Og når jeg siger døden, jeg siger ikke, at der er nogen, der er død i jeres liv, men det her med, jamen, den her nye begyndelse, I står overfor, I er altså flere, der bliver påvirket af det, og nu skal I altså tænke fremad. I er på vej videre. Jeg håber det giver mening i hvert fald. Der er februar måned bliver altså også måneden, hvor du skal fejre. Der skal celebration handler om at gå ud og fejre de gode nyheder. Måske du skulle tage en tur i byen, måske du skal invitere familien hjem til fest, men det korte eller lange det er, at det skal fejres de gode nyheder. Når du kommer til marts måned, så har du fået en af mine yndlingskort. Du har fået Bærernes S. Og Bærernes S, der har vi altså prinsen på den hvide hest, der kommer igennem buskadset her op til kvinden, der står midt i det her vandindhold af følelser. Så der bliver altså noget, der kommer bag på dig, følelsesmæssigt positivt bag på dig. Måske du har mødt manden eller kvinden i dit liv, og det fosser ud med følelser. Men det kan også være nye projekter. Det kan være nye samarbejdsprojekter. Når vi har bærernes S'er, er altid nye begyndelser, nye projekter. Og når vi har bærerne, så er det noget, der
der er til at bære, det er noget, der er til at håndtere, og det er noget, der bringer sig noget glædeligt med sig. Det gode råd, det er, at du skal stole på din intuition, og du skal mærke den her nye begyndelse. Mærk efter, hvad er det for en retning, du vil gå, og stol på dig selv i hele den her proces. April måned kommer solen ind i dit liv, og solen kommer altså med den her følelse af at være lykkelig. Den her følelse af at være fuldendt, det her med, at det var, altså, det kunne bare ikke være en federe måned og en federe tid, som du går igennem. Du er positiv, og du er løsningsorienteret, når du kommer til april måned. Det gode råd for april måned, det er, at du har fået healerkortet. Og healerkortet handler altså om, at universet i den grad hjælper dig med fornyet energi. Og det er også det, du mærker i forbindelse med den her glædelige proces, som kommer til at ske i april måned. Maj måned, der bliver du altså mere i dit eget din egen reflektive tilstand, fordi du kommer til at tænke mere over tilstanden. Du kommer til at tænke mere over, hvad sker der inde i dig, og hvad er det, der gør mig glad, hvad er det, der gør mig ked af det, hvorfor er det, jeg bliver ked af det her, og hvad kan jeg gøre anderledes for at ændre det. Du kommer til at kigge rigtig meget ind i dig selv, og få belyst nogle punkter, der ikke altid er lige sjove at mærke efter. Det kan både være ting fra fortiden, men det kan også være ting, der er sket her og nu. Men det er noget, der er meget, du er meget følsom omkring. Men du er nødt til at gennemgå den her proces, for du kan komme videre. Jeg beklager min kat, der larmer i baggrunden her. Men månen i maj måned kommer altså også med possibility, altså med muligheder til dig. Det hjælper dig altså med at få et større vingefang og til at vise verden, hvor stærk et individ du er. Juni måned kommer Temperance, som hjælper dig med at se klart. Vi har de røde vinger, og rød handler om at være passioneret. Det her med at virkelig at brænde for noget. Så det er ligesom om, du får øjnene op for nogle nye begyndelser. Du får øjnene op for et mål, fordi vi har døren herude i horisonten. Og du vil rigtig gerne hen til den her dør. Du vil gerne hen til den her nye begyndelse. Så der starter altså noget nyt, som du kæmper dig i mål med. Måske handler det om en livsstils ændringer. Det kan være et nyt forhold, du er indgået i, eller en ny arbejdsrelation. Men det bringer dig styrke i den grad. Og det gode råd, det er friendship. Så benyt dig af de mennesker, som du har i din vennekreds. Benyt dig af dine venner i 2019, kære tyr. Så kommer vi til juli. Juli måned, der har du eneboeren, og eneboeren, han går altså ind i sig selv. Han mærker efter, hvad det er, han føler. Han går i enerum, som man kalder det. Så du kommer altså til at trække dig lidt fra det sociale liv, for at finde ud af, hvad er det, der sker inde i mig, og hvorfor er det, jeg har det, som jeg har det, og hvad er det, der forårsager, at jeg har det, som jeg har det. Du får kastet lys på nye sider af dig selv, og du opdager nogle helt nye egenskaber, som du enten havde glemt, eller som du simpelthen får finpudset. Du får i hvert fald fundet dig selv frem igen og finder lyset inde i dig, når du kommer til juli måned. Det gode råd, det er expansion, og det handler om udvidelse. Så du kommer i den grad til at udvide dit indre i juli måned. August måned, der skal du altså være lidt opmærksom på, om du er i gang med at snyde dig selv, eller om der er andre, der er ved at snyde dig, for du har fået 7 svær. Og 7 svær, det handler altså om svigt, bedrag. Nogen er gået der bag ryggen, eller noget er ikke gået som forventeligt. Så der skal du altså virkelig have øjnene med dig. Når det så er sagt, så skal du altså stole på dig selv, og stole på det, du mærker indeni, fordi du har altså en fornemmelse allerede inden, at det her det løber lømsk i august måned, så har du altså en fornemmelse omkring det. Når du kommer til september måned,
Så hvad hedder det? Så har du 7 stave, og 7 stave handler altså om en konflikt. Det handler om at føle sig trængt op i en krog. Apropos, at det i august måned, der skulle du have øje for at føle dig svigtet. Men det er altså dig, der er frontkæmperen her. Alle dine, hvad hedder det, rivaler, alle dem, der har forsøgt at nedkæmpe dig, de har lagt sig fladt ned. Så uanset hvad det er for en konflikt, der kommer til at foregå i august og september måned i tyrens liv, så kommer du altså til at sejre i den grad. Og det gode råd, det er, at du skal have tålmodighed i den her sag, for det kommer til at løse sig til fordel for dig. Når du kommer til august, eller det bliver så oktober måned, så har du sværdenes konge. Og sværdenes konge, han er mega skarp i hans måde at formulere sig på. Fordi svær handler om vores tanker, det handler om den måde, vi formidler vores budskaber på. Så du er rigtig god til at argumentere for din sag, for dine følelser, hvad der er godt og skidt. Og vi har sværet lige i midten af kortet, så det vil sige, der er balance. Der er balance, du er ikke for spydig, og du er ikke for blid. Du formår lige præcis at gå til grænsen og være den for meget eller mindre, og make a statement. Og det er enormt vigtigt oven for det, der i hvert fald er sket i august og september. Så der bliver tingene ligesom redt ud. Så har du fået kortet intention, og så hvad hedder det? Så du skal altså gøre op med dig selv. Hvad er din intention i oktober måned? Hvad ønsker du at opnå med de ting, der ligesom skal videreformidles rent verbalt? Når du kommer til november måned, skal jeg lige have kortet her. Så har du 9 stave, og 9 stave handler altså om, at du er på vej ud af mørket. Vi har kvinden, som kommer ud af den her mørke klippe. Så du er på vej ud af mørket, du begynder at se lyset, og der er ovenikøbet en, der har et godt øje på dig. Også selvom at det er en mand, så kan det lige så godt være en kvinde, der har øje på dig, for det er en generel læsning. Så lige pludselig bliver der plantet et frø, lige pludselig begynder der at åbne sig nogle nye relationer, nogle nye muligheder for dig, muligvis en ny kærlighed. Det gode råd, det er anger, så du skal altså slippe den her vrede fri, den her vrede, som der har ophobet sig de sidste par måneder, den er du simpelthen nødt til at frigive. Så om du melder dig ind i den lokale bokseklub, eller om du går ned til stranden og råber din vrede ud, eller slår i en pude, det er ligegyldigt, bare det er konstruktivt, men du skal i hvert fald af med den vrede, som der ligesom har opbygget sig over de sidste par måneder. Det sidste kort, du har fået for december måned, kære tyr, det er mønternes konge. Mønternes konge, han er den her hyggelige fætter. Han spiser både kage og drikker vin, og han læner sig tilbage, fordi velvidende, at han virkelig har gjort et godt stykke arbejde. Så ved, at når du kommer til december måned 2019, kære tyr, så kan du læne dig tilbage i din sofa eller lænestol, velvidende, at du har gjort det rigtig godt, og at der kommer til at falde løsning over situationen, og at du ser tingene i et helt andet perspektiv, og det er en konstruktiv afslutning på 2019. Det sidste gode råd, du har fået, det er compassion. Så husk også at vise dig selv noget medføling. Husk at vise din omgangskreds noget medføling og være god ved dig selv. Det aller sidste kort, du har fået for 2019, det er hvilket kort, du kan styrke dig på. Det her, den her krystal, der kan styrke dig i 2019. Og du har fået en citrin. Unødvendige bekymringer. Giv slip på den byrde, det er at have bekymringer, ved at give dem til Gud og få healing og løsning. Det var, hvad jeg havde til dig for 2019, kære tyr. Tusind tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Smid en kommentar, hvis du ønsker en læsning. Og ellers så ses vi i februar til endnu en læsning. Kan du have det godt? Ha' det godt. Hej!